Og hvad består dagens ret så af? Jamen, som I kan se, dagens ret består af noget oksekød, krydret med salt og peber heroverfra. Så har vi sådan noget bearnaisesauce, som skal ind i ovnen, når det hele er færdigt. Det vil sige, at det får sådan en dejlig varme, når man kommer ind på bordet. Så har vi sådan nogle kartofler. De er hjemmelavet. De tager ikke mere end 20 minutters tid ved at skyde på at lave. Vi kommer an på niveauet selvfølgelig, hvordan man tager med seriøst eller hvad. Så er der også en skål salat. Den er, som Simon siger, den bevarer ligesom sin sprødhed, når den kommer ind i køleskabet med noget folie over. Og til at drikke har vi så Coca-Cola Zero. Det er den nye. Det rigtige, det er husets cola. Så har vi så til dessert har vi noget kage og noget is med chokolade. Og det er ligesom det, vi kan tilbyde vores gæster i aften. Her på Folkets Bøffer har en helt speciel måde at stege kødet på. Kan du fortælle lidt om den? Jamen, det er da godt. Vi starter med noget olie. For ligesom at, som I kan høre på, den der Simon på bøfferne. Ja, så vender vi dem hvert minut, hver halve eller halvanden minut, for ligesom at få den der sprødhed. Der er der så nogle af vores gæster, som godt kan lide, at de bliver lidt brændt på, men alligevel ikke. Men alligevel får den der tilfreds sprødhed, så har vi så den der glans over den der bøf, ikke? Det der, se, ja, den er rigtig dejlig med en omgang bearnaise og salater og nogle kartofler. Det bliver rigtig godt. Så kan I høre, at pomfritterne er ved at være der. Nu bedes vi åbne. Ej, hvor ser de dejligt ud. Skal vi lige finde nogle vanter? Så tager man dem så ud. Har du ikke noget at stå på? Kan vi ligesom finde sådan en dækserviet? Eller hvad sådan noget hedder. Vi skal finde sådan en brødkur, præcis. Ja, som I kan se, jeg har en hemmelig hjælper. Så skal komme herover. Gerne lige lidt afstand, for ikke at... Sådan der, ikke? Så er vores pomfritter klar. Så kommer vi i gang. Nu vil jeg så lære jer, hvordan man rører rundt i en bearnaisesauce. Man skal starte med at tage her og køre hele vejen ind, hive op, skub ned, hive op og tilbage igen. Kan I følge mig? Ned, hen, op, ned og tilbage igen. Det gør så fra modsatte side nu. Ned, hen, op, ned, hen. Dette fortsætter så i 17 minutter, men vi har slut lidt, snydt lidt, og vaniljesaucen er færdig nu. Har du andet at fortælle os nu? Det skal serveres på en utrolig forfriskende måde. Helst med et smil, og skal hellere stå i nærheden af kødet. Det har vi plads til lige her. Ja. Og det passer. Nogle vælger jo at tage dressing til salaten. Kan du beskrive forskellen på det, og så putte sovs til? Jamen altså, som I kan se, vi har valgt en fromage, frisk med kød. Jeg afbrudte dem, da der var problemer med forbindelsen. Jamen som I kan se, det er nok en af de bedste dressinger, vi har her i landet. Den er yderst, den har sådan en dejlig klang i munden, er sur og stærk og sød. Det er sådan en rigtig speciel blanding, vi har fået fremstillet her. Så kan man så sige, hvis man vælger at tage sovs til salaten, så kan man sige, at det hele bliver sådan et stort mix. Man kunne lige så godt have valgt at blende det på den måde. Men det har vi dog ikke valgt her på vores restaurant. Og vores bearnaisesauce er færdig nu. Så er vi tilbage med vores borddækning. Jo. Simon, hvad gør du nu? Jeg tager salaten ud fra køleskabet, stået derinde i en dags tid og har fået den rigtige sprødhed. Og... Kan du lige prøve at se, om salaten har sådan en dejlig sprød? Jeg kan prøve, nu tager vi salaten, nu må jeg vælge ud fra øjemål. Den her, en utrolig grøn salat, den bedste fås i Danmark til dato. Den smager klasse godt. Ja, men du har lige glemt en vigtig ting, Simon. Det er noget at tage salaten med. Det kommer først i anden omgang. Det er rigtigt. Det er vores specielle måde, der I bor på. Og Simon, hvordan har du så valgt at dække bordet op i dag? Jamen, jeg har valgt til at spise af, skal vi have nogle tallerkener fra det kongelige danske porcelæn, som kommer til at stå her ved siden af blomsterne, som vi har fået sponsoreret af hendes kongelige højhed, dronning Margrethe. Jamen, jeg hører, der er rygter om, at det er eventuelt dronningen, som kommer i dag. Nej, det vil jeg hverken bede eller afkræfte. Det er en hemmelighed, som vi har mellem kongehuset og restaurant Folkets Bøffer.
Nå, og bestikket, kan du fortælle lidt om det? Bestikket har en helt speciel historie, da det stammer fra det østlige Colombia. Du kan se, har det stadig blod og pletter fra dengang, at den colombiske statsminister blev stukket ned. Denne kniv skal dronningen bruge i dag. Når hun går på uofficielt besøg. Og husk, at det skal ligge præcis de præcise 3,5 centimeter fra. Jeg kom lige til at tænke på. Vi kom fra, hvor langt den bestikket skulle ikke væk fra tallerkenen. Og vi har jo en 60 centimeters regel her på, på folkets bøffer. Det her passer den med. Så har vi gaffen skal ligge de blot 2 centimeter væk. Det er en utrolig vigtig forskel på kniv og gaffel. Og det samme jeg så gør herovre hurtigt. Ja. Skal vi så sige, at vi godt kan sætte os til bordet nu? Jeg vil sige, vær så god at spise, og bon appétit, om at sige det. Ja, det samme er der faktisk at sige herfra. Velbekomme. Nå Simon, kan du lige fortælle os kort, hvad det er, du er i gang med? Jamen, jeg er i gang med at bruge den specielle udviklede metode til opvaskning af spækbræt. Lad os lige se det en gang. Du starter oppefra, så kører du hen, skråt ned, hen, hen, skråt op, tilbage. Så det ligner jo et M. Det er et slags M-sæt. Ja, du kan se, det får man det hele. Så starter du så herned, når man kommer ned til bunden. Mm. Så gør man det i cirkler. Ja. Fordi det giver sådan meget bedre aroma. Kan du lige fortælle os lidt om sæben, der du bruger? Sæben er en specielt udviklet i de thailandske bjerge. Vi bruger en thailandsk kvinde, 2 tulipaner, 2 tær og en elefant. Den er blevet udviklet i samarbejde med Denise, som er, som I kan se, der har vi så sæbeflasken. Ligner det helt almindeligt vand, men nej, det kan bruges til sæbe. Og det er så det, vi har gjort. Og hemmeligheden ved det er, at der også er kommet en lille bitte smule hakkebøf i. Og det gør, at den får den utrolige dufte blomster, som bare gør, at sæben er perfekt til brug til spækbrætopvaskning. Ja, men vi kommer tilbage om lidt, fordi så har du et nyt tip til os. Er det rigtigt? Jeg har et tip til jer efter reklamerne. Køb din mikroovn hos os. Vi er nu tilbage fra reklamerne. Vi skal se. Ja, som vi kan se, samarbejdet fungerer rigtig godt. Nu vil jeg fortælle lidt om, hvordan det er, man tørrer af. Det er vigtigt, at man så man kan få presset al sin kraft ud. Det er det, der er vigtigt. Det er ligesom, at man når ned til rødderne på brættet. Sådan der. Så er det bare frem og tilbage. Gerne hurtigt. Sådan der, husk. Og det er ikke fordi, at det skal gøres grundigt. Det er mere fordi, at... Det skal have lov til at trænge ind i træet. Det er også det, der gør, at man får et rigtig godt spækbræt. Altid husk kanterne. Altid husk kanterne og bagsiden selvfølgelig. Ja, det var så mit umiddelbare tips til det her. Nå Simon, hvad er det så, du vil fortælle os nu? Jeg vil fortælle jer, hvordan man kommer af med en skåret banæsovs. Og denne banæsovs, der er utrolig meget banæsovs på den her ske. Du starter med, tag godt fat i den. For enden af skeen, husk tommelfingeren skal være rigtig og holde balancen, og så slår du 2, 3, 4, 5, en halv gang. Så har du nemlig fået det vigtigste af banæssovsen af. Så går du over og tager din vandhane, helst lige smør lidt op i ærmerne, for ligesom at få det rigtige balanceevne. Et ben skal du stå på, sender du på vandet, stille og roligt, en gang til den ene side, en gang til den anden side. Og tænd igen, og så skyller du op. Og husk, at du skal holde rigtig fat og have det rigtig smelt i håndet. Se, holder helt fast. Kan overhovedet ikke bevæge sig ud af mit greb. Så tager jeg den. 1-2 gange. Vender en gang rundt. Tager ned på den med det venstre ben. Op med højre ben. Åbner opvaskemaskinen. Og ligger skeen. Så tager jeg. Blæsovsbøtten. Gør sådan her. Åbner skraldespanden. Hopper en gang, hop, drej en gang rundt,
stadig på et ben, husk det, er meget vigtigt. Og så ligger jeg med bunden i vejret nede i skraldespanden. Og så stiller jeg mig ned på højre ben og lukker skraldespanden. Så tager jeg tallerken, som i mellemtiden har stået på bordet. Gør sådan her. Ryster med hovedet. Gør sådan her. Gør det klar nede i opvaskemaskinen. Moonwalk. Og ned med den. Skubber du ind, trækker ud, skubber ind, trækker ud. Ligesom for at få den rigtige, rigtige vindhastighed nede i opvaskemaskinen. Og lukker. Lukker her. Skubber. Og armen. Ja. Som jeg så, Simon han fik lige smidt bare næsen ud, hvilket er ekstremt brugbart i vores tilstand. Nu vil jeg fortælle lidt om, hvordan det er, man får gemt det overskydende mad, som vi har her i dag. Selvfølgelig, der er to hakkebøffer. Finder man en skål, ikke for stor, ikke for lille, der skal kunne være to, stadig plads. Fordi det er vigtigt, at der kommer ilt ned i bøtten, sådan så hakkebøfferne stadig kan arbejde som en bøf, altså en rigtig lækker bøf, ikke? Så vigtigt, at de ligger sådan der. Rigtig vigtigt. Så tager man så et låg op til en, hvilket låg det er, man vil have. Der findes flere farver. Jeg tager bare et grønt, fordi det grønt er godt for øjnene, som man siger. Vigtigt, ligesom at få den rigtige mængde ilt ned i. Presser man godt. Vigtigt, at kuglen ikke kommer ned. Det kan risikere, at bøffen der bliver frossen. Så vigtigt, at man finder et godt leje til sin bøf. For eksempel der. Ikke så godt, der ligger en ost lige ved siden af. Hvis nu der har været en åbning, så er der sådan en smag. Man får ostehakkebøf. Det går bare ikke. Så lader man den ind. Så kan man huske, så kan man kende farven. Blå, der er der salat. Og der er der hakkebøf. Og det var så det. Nu er det lige et smut ud til reklamerne. Jeg vil fortælle jer, hvordan man kommer af med en... Hvad laver du? Den er ikke i gang. Nå. Okay, kom bare. Jeg var i gang. Ja, den er.